Vi skal nu snakke om kemiske formler. I kemi der bruger man kemiske formler, når man skal skrive navnet for et kemisk stof. Og når man gør det, så er det meget vigtigt, at man er omhyggelig i den måde, man skriver det på. Fordi der er stor betydning for, om man skriver de kemiske formler med store og små bogstaver og også med tal. Vi skal nu gennemgå, hvordan man skriver de her kemiske formler. Vi starter med at se på bogstavernes betydning. I det periodiske system, der kan man se, at alle grundstofferne de er betegnet med enten 1 eller 2 bogstaver. Det første bogstav for et grundstof er altid et stort bogstav. Hvis betegnelsen har 2 bogstaver, er det andet bogstav altid et lille bogstav. Det er vigtigt at huske på.